Jeg sad og streamede Rocket League, indtil da kendte navn begyndte at følge min Twitch. Kom til at fuck op. Ej, goat. Hvem begyndte lige at følge? Revival. Vent, det var sgu da ham, der vi så på YouTube. Yep, så vi gjorde det klogeste, vi kunne tænke, vi kunne gøre. Vi udfordrede ham til en 2v1. Det gik ikke ret godt. Vi var kommet for at putte en masterclass ud. Jeg ved ikke, hvad min teammate vælger at gøre her, men det var det bedste, han kunne. Oh my fucking god, din fucking bomb. Jeg troede... Kort tid efter vælger han at whippe den her ud. Jeg snakker om skuddet. Det smukke mennesker. Oh my god, oh! Yep, og vi får bolden igen. 1-0 føring. Og min teammate, han vælger at være et wonderkid igen. Nice. Yes, og jeg har ingen idé om, hvad jeg griner af, bror. Hvad fuck er det, jeg prøver at redde her? Ja. Okay, men ærligt, hvad er det, vi kigger på her? Jeg vil bare lade os se. Ja, pinch for loftet. Rigtig skørt. Men det var ikke nok til at stoppe os. Vi troede, vi havde tabt alt. Men han redder den for os. Han er så humble. Ja, glem alt, jeg lige sagde. Han er en fucking klip farmer. Gå ind og unfollow ham. Nice clip for ham. Nice clip for ham, man.